Hej YouTube. Jeg kan forstå, at Lian, hun laver YouTube-video til jer. Så jeg har lige voldtaget hende, så. Jeg har lige voldtaget hende. Nu kommer hun så. Og vi vil simpelthen lave en ask. Ja, og grunden til, at vi laver på mobil, ikke også? Det er hvor der er bedre kvalitet end på YouTube, og vi har ikke et ordentligt kamera. Det er dyrt, og det må jeg ikke få. Så, nu kommer der nogle spørgsmål til vores ask os. Og vi skal lave en challenge til sidst. Vi plejer altid at gøre, når jeg laver flødeskup. Når jeg laver ask me eller ask os. Hvad laver I mest, når I er på computer? Altså, det er et spørgsmål. Jeg snakker med hende og spiller med hende. Vi spiller jo Roblox. Ja, jeg snakker og spiller. Men jeg kan jo ikke godt hende i seng. Hvad laver I, når I er sammen? Vi keder os nogle gange, og så laver vi random ting og laver video. Ja, og vi har også lige været ude på legeplads. På legeplads. Det var lige til at høre. Nå. Er I bedste venner? Ja, altid. Altid. Hvad synes I om mig? Det er Camilla, der spørger. Og du er rigtig sød. Ved de godt, hvem det er? Nej, men det er en af mine veninder. Du har langt hår. Det er rigtig flot langt hår. Jeg kender dig ikke så meget. Jeg kender ikke. Du kan ikke fordrage mig. Okay, jeg elsker dit grin, Camilla. Og du er rigtig sød. Du er rigtig sjov at spille sammen med. Du er rigtig god til at grine af ingenting. Bare ligge på gulvet i bryggen, og du vil falde om på gulvet, og ja, du ved. Nå, hvor pænt synes I selv? Ja, fra en skala til 1 til 10. Nogle gange 4, og nogle gange 6. Hun er 10. Hun er 10. Ikke 10 år, men altså hun er 10. Altså, fuck it. Nå, hun er 11. Hvad er jeres største drøm at møde Hollywood Undead? Det var ikke den vej. Jo, det er den vej. Dem der. Min største drøm. Det er at redde dyrene. Ja, det er Det er at donere til Afrika og komme til England og USA. Ja, det er faktisk kommet til, hvad hedder det, Afghanistan? Okay. Det er Langkordistan. Ja, nej, Langkordistan. Det er det nye. Hvad er det dummeste, I har gjort? Træt på en hundelort og bidt i den og smidt den væk? Og har du gjort det? Nej. Det var 30 på den. Og min omsag. Hvad er det dummeste, du har gjort? Mig? Ja. Jeg ved ikke. At jeg ikke mødte hende for 2 år siden. At jeg har kommet til at tisse i bukserne. Ja, jeg kom til at lade dårligt i bukserne. Det var også rigtig klamt. Altså, jeg skulle rigtig slå en prut, men så kom der til en Hoppen i min las. Ja. Jeg tænker på, det er ham. Ja. Altså, jeg skypede med ham. Undskyld, at vi kom ind på det her, men vand versus mælk. Det her er verdens dårligste mobil ever. Hallo, back together, you went up. My friends talk to your friends talk to me. It's me. Jeg kan ikke rigtigt. Vand versus mælk, altså mælk, det er kun lækkert, når der er sukker i. Jeg ved godt, det lyder mærkeligt, men det smager rigtig godt. Og vand, det er rigtig godt, når det er rigtig koldt. Varmt mælk, det smager godt. Nej, varmt vand smager godt. Chokolade versus lort, så meget lort. Lort i ansigtet. Tror jeg selv chokolade, mand. Chokolademand. Chokolademand. Så har vi lidt andre spørgsmål inde på en eller anden klan. Ikke på en klan, det er på Steam. Hvor laver vi i Ask.me? Hvor laver du Ask.me? Ask.os? Et eller andet henne? YouTube? Ja. YouTube. Har du haft en kæreste for? Ja. Ja. Hun har haft et forhold i 3 år. Hold nu kæft. Samme forhold i 3 år. Jeg har aldrig prøvet før. Hold nu kæft. Går du op i din... Der står din udseende, men jeg tror, der skulle stå dit. Går du op i dit udseende? Ja. Ja. Jeg kan se mit udseende. Det er da meget smukt, er det ikke? Det er da meget smukt, er det ikke? Okay. Skjorte, det er fint nok. Hvor høj er du? Jeg er 1,38. Hey Mia. Mia. Ja. Jeg er 1,48. Du tager lige den her, ikke også? Og så lægger du den her.
Og så står jeg lige op her og siger, at jeg er så høj her. Og jeg er så høj i forhold til hende. Så det er meget, det er ikke fordi det er så meget, vel, Lian? Nej, det er ikke fordi det er så meget. Min numse. Okay, har du nogensinde tænkt over at få dig en kæreste? Nej. Ikke den her Egentlig heller. ikke lige nu. Hvordan er din type kærestemæssigt? Det ved jeg ikke. Brun hår. Brun hår. Sød, lækker. Altså, Hendes puder forelsker lige mig. du er lækker. Nej, det gjorde ikke noget i kram. Hvordan er din type? Altså, min type er sådan... Min type er sådan Altså, hvad mener du med type? Jeg ved det ikke. Sådan, hvordan, om han skal have brunt hår, eller hvordan? Brunt hår, blå øjne, sød, lækker, flink. Måske. Tænker på familien og ikke på sig selv. Han skal være lækker, men skal han ikke være dum. Du er lækker, men klogere. Det må han gerne. Nå, men jeg tror, det var det. Folkens, vi har filmet i 6 minutter, det er fint nok. Nej, der er lidt flere. Der er Nej, dem tager vi altså ikke. Der er for mange. det er Kan du ringe til hende? Vi ringer lige, vi laver... random her til sidst. Camilla? Det er mig. Hold igen på mit profilbillede, der er indhjørnet. Ja, senere, okay? Ham der er Christian, som I lige kan se, der var der sådan en mand. Der var du sådan en mand. Hvor er så Christian? Det er ham, som hun har været kærester med i. Hold nu kæft. Nej, det er jeg masser. Nej, okay. Det er så. Jeg ved godt, det. Du må ikke lyve. Lyver heller ikke. Må gå igen hen slik, at jeg er sulten. Ja, bagefter. Okay, prøv at ringe til Frederik. Camilla? Hvad? Du ved godt, det der med... Min far er ham 10 minutter. Okay, du ved godt, det der med... det der med her i weekenden, ikke også? Mm. Kan du godt? Ja, jeg kan godt. Hvorfor? Okay, det jeg skulle sige var, du er med i YouTube. Vi ses. Ha. Vi ses YouTube. Jeg skal ikke lave challenge alligevel. Hendes far kommer om 10 minutter.